Den er kommet, den er blevet udstyret af sin gruppe nede i hylden. Nej, den var for dum. Sidder der i og gemmer sig lidt. Ja, nu her. Så, der er den. Ej, Jan, den er der. Hvor tager du den hen? Så den hælder den dog. Har du lommen, du vil få ud i? Er det godt, Jan. Jeg er ikke Ja, du er. Det er ikke ligesom. Ja, men den kravler jo op derfra. Ej, det gør du ikke, Jan. Men kører den jo. Jeg hadde stjålet en halv meter mer av Leif Olas vannslange, men jeg synes ikke jeg kunne få meg selv til det. Gør det ondt? Klarer du den? Svenskongen er uendelig din år. Kongen er